Naturen kalder præsenterer i dag de mange fuglearter, man kan møde eller høre, når man færdes i skoven eller ved stranden. Vi dykker ned i fuglenes forskellige kendetegn og særpræg og undersøger deres imponerende specialiseringer. Se med og bliv klogere på fuglenes verden. I programserien Grænselandets forfattere har vi en samtale med den debuterende forfatter Karen Kolmos. Her fortæller hun om sin oplevelse med at blive udgivet for første gang, detaljer om sin skriveproces og hvad denne proces betyder for hende. Velkommen til Naturen kalder. I dag er vi ude ved Nørreskov i Nørreskoven, og der skal vi snakke med Naturcenterleder Andreas Hermann. Og vi skal snakke om fugle. Vi skal snakke om fugle? Ja. Vi skal snakke om fugle, ja. Og du har placeret os godt. Jamen, jeg har placeret os her ved den nye motorikbane, som man kan se her. Det er den nye sådan, aktivitetsbane, som blev lavet her i Nørreskoven, lige ved Nordals Naturskole. Det er en bane, som jo fordrer til, at man kan komme ud og røre sig og bevæge sig. Og det er en af delene, som er her. Og så den mest sådan, naturmæssigt spændende del, det er den her med fuglekasserute. For vi har nemlig lavet sådan en fuglekasserute rundt i forbindelse med motorikbanen. Og den er fyldt med fuglekasser. Og jeg har en af dem med her. Den her den er lavet af Lukas, Karen og Amanda. Og det er et projekt, vi har haft med skoleelever, hvor de har bygget fuglekasser med genbrugstræ. Vi vil gerne vise, at træ ikke nødvendigvis er et affaldsprodukt i det øjeblik, man har smidt det ud. Så vi har været rundt og hentet træ, stumper, stykker hos lokale tømmerfirmaer og også hos genbrugspladsen har vi fået lov til at købe noget der også. Og der er de bygget fuglekasser. Og dem tager jeg med. Den har jeg taget med her, fordi der er en masse fuglekasser rundt på fugleruten til nogle af de fugle, som vi kan se på vores plakat. Vi har, som du nævnte for mig på et tidspunkt, vi har sådan forskellige slags fugle her. Vi har jo trækfugle, vi har standfugle, sådan i to hovedtræk. Men nogle af fuglene, selvom det kan både være trækfugle og standfugle, de bruger et hul, altså af hulrugene. Og det er nogle af dem, der er her. Og der kan man faktisk, når man selv bygger kasser, selv styre lidt, hvem der nu kommer til at bo i den kasse. Fordi der er forskel på, hvad det var for en slags kasse, de godt kunne tænke sig. Men der er også forskel på, hvad for et hul, de nu skal bruge. Og det synes vi er lidt sjovt. Og nu har vi jo lavet en masse forskellige kasser. Kasser med alle mulige forskellige former og størrelser og huller. Og nu skal vi jo prøve at se, hvordan det kommer til at slå ud, om det passer. Passer teorien ved, at blomrejsen den skal have 28 mm. Stort hul, og passer det med, at musvitten skal have 30. Er det så lille en forskel, der faktisk afgør? Det er sådan en lille forskel. Ja, det er det faktisk. Blommeisen er en af de mindste, vi har. Jeg tror faktisk, jeg har sådan en kur med forskellige med udstoppede fugle. Og der har jeg lige netop blommeisen. Ja, musvitten er lidt større. Lidt større. Og når den er lidt større, så kan den ikke komme ind i det hul, som er 28 mm, som blommeisen gerne vil have. Og så på den måde kan man styre lidt, hvad for en kasse, der er til hvem. Og det her er jo to af vores sådan mest almindelige fugle, som vi kender. Vi kender dem både om vinteren med foderbrættet, men vi kender den også sådan her, når det nu er blevet forår, som det er nu her. Den her, den lyder lidt ligesom, man pumper en cykel. Den kommer med sådan en sjov pivlyd. Pip, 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 når den sidder lige nu her og synger. Det er... Ja, som sagt, mange af de her, som vi prøver at lokke til med nogle af de her kasser. Men de fugle, der er på det her, er det alt sammen fugle, som er standfugle? Nu skal jeg lige kigge en gang. Ikke stær. Ikke stær. Stæren er en af dem, som flyver ned sydpå. Hvis det er koldt nok i Danmark, så flyver den sydpå, og så kommer den hertil. Og det er en af dem, som skal have et stort hul. Den skal faktisk have 5 cm, 50 mm hul, og selvfølgelig også en større kasse.
Så er der også forskel på, om fuglene kan lide at bo enkeltvis, altså om de har deres egen lille sådan kasse fjern fra andre, eller de godt kan finde på at bo i kolonier. Sådan en som skovspuren og gråspuren, det er nogle af dem, som godt kan lide de her små rækkehuse. Så der kan man faktisk godt putte flere kasser sammen, og så lave sådan, så der er flere hulsystemer til dem. Hvis man nu gerne vil sætte fuglekasser op, så kan man faktisk bare på grund af hulstørrelse og antallet af kasser ved siden af hinanden bestemme. Vi kan som mennesker sådan lidt bestemme, og det er faktisk også en god ting, fordi det er jo også et form for konkurrencemoment. Naturligvis så vil de jo finde et hullet træ, eller de vil finde et sted, hvor de kunne bo helt naturligt. Men vores natur er blevet med færre huller i træerne, fordi man har jo udryddet dem efterhånden, kan man kalde det. Man har simpelthen sorteret dem fra igennem skovbruget og fjernet dem med huller og sprækker og dem med røde. Så derfor så har man så mulighed for at sætte kasser. Og der kan du så styre, hvad for nogen, der kommer til at bo i hvilke kasser. Og der er også noget med, at vi skal huske, at vi kan ikke bare plaster til med bløjmrejsekasser i hele haven, for så vil de konkurrere om den føde, der er tilgængelig i det område. Så det er godt at variere med forskellige kasser, så er det forskellige fugle, for de spiser forskellige ting. Skal man så også tage lidt hensyn til, om det er sydvendt eller nordvendt eller noget med kasserne? Ja, man skal sørge for, at kassen ikke sidder direkte i en sol. Altså sådan, så kassen ikke sidder og bliver rigtig, rigtig varm, fordi det vil ungerne ikke kunne tåle. Så vil den blive alt for, altså blive en helt sauna. Så hvis man kan sætte den det under et udhæng af ved huset, eller sådan lige sådan rundt på den anden side af træet, så er det rigtig fint at sætte den der. Der er mange, der sætter mad ud til fuglene, hvad enten det er de der fedtboller, eller om det er foderbræt. Ja. Hvornår skal man stoppe med det? Eller hvornår skal man starte? Ja, man skal jo i princippet blive ved med at fodre. Fordi man vælger jo at hjælpe fuglene ved at fodre, og det er en hyggelig aktivitet. Jeg nyder det at sidde og kigge ud i min have og kan se, at ja, nu har jeg en kernebider måske, eller der sidder en solsort, eller der sidder forskellige fugle. Men fuglene vender sig jo også til, at den der føde er tilgængelig. Så i princippet er det en god ting at fodre hele tiden. Så vil man opleve, at nu her, når foråret rigtig kommer i gang, så går de mindre og mindre til det foder. Og så kan man drosle det ned også på den konto. Skal man så også, fordi om vinteren, jeg kan huske Søren Ryge fortalte, at der var det vigtigt med masser af fedt. Mm. Men hvis man fortsætter med at fodre, vi siger året rundt, kan man så drosle ned på fedtmængden? Ja, altså de bruger det fedt der som energi til at opfostre unger. Så på den måde så er det godt at fodre med, men du kan også godt drosle ned på det. Også for, at der ikke kommer til at lægge for meget foder på dit foderbræt, fordi så vil du også få nogle måske uønskede arter ind. Det kunne være rotten, som jo godt kan lide, at der også bliver foder. Vinteren er jo noget af det barskeste, det hårdeste. Selvom standfuglene, de bliver jo hjemme, men de har jo sådan en som gærdesmutten, er jo i gang alle dens vågne timer for at finde den føde, den skal bruge. Men den vælger jo, den har valgt at blive i Danmark, fordi risikoen for at flyve sydpå, den er større, altså den risiko for at dø er større, end hvis den bliver her. Så derfor er den strategi netop at blive her i vores område. De fugle, der nu er på den der, sådan, er det helt almindeligt i Danmark også, eller? Ja, det er helt almindelige fugle. Syddanmark at se dem. Ja, det er fugle, som vi vil kunne opleve, hvis vi bor tæt på skoven, eller hvis vi bor i en vilde have med lidt gamle træer, så er det nogle af de fugle, som vi vil kunne opleve. Og mange af dem, dem oplever vi faktisk også sådan om vinteren synge. Nogle af dem, som synger, det er rødhalsen og gærdesmutten, som også synger om vinteren, altså kommer med deres sådan territorier, triller. Og det er jo en sjov ting. Og grunden til, at jeg spørger, det er, fordi at på øverst så er vipshjerten. Det er for mig, det er den, synes jeg altid, man ser ved vandet. Mm. Og så ordet sumpmejse, altså det... Hvis man skal gå efter navnet, så burde der jo være, så var det måske mere mose, jeg tænkte på. Det var ikke skov. De er tilknyttet altså forskellige biotoper. Og sådan en som vipshjerten er også en af dem, der trækker hertil og kommer hertil. Så den er jo også en af dem, som vi oplever sådan i forskellige... det er forskelligt, hvor vi ser dem hen af. Det er ikke alle, der skal forvente at få dem her, hvis de sætter kasser op derhjemme. Men de skal nok forvente at se nogle af dem.
Og noget af det, som har været meget aktivt allerede nu, det er spætten. Ja. Jeg synes, man hører den hver eneste gang, man går i skoven. Nu har der så måske været for mange børn her, men jeg synes hver eneste gang. Har vi kun én spætte? Nej, vi har forskellige spætter. Men lige kan man nu høre forskel på dem? Ja, det kan du, men ikke på dens tromme. Okay. Men det kan du på dens lyde. Men lige nu er det jo forår, og spætten den prøver nu at markere sit territorie, så den er ud, og det er den store flagspætte, vi typisk ser, og det er den, som er sort og hvid, og så har hannen en rød nakkeplet, og så har den en rød gump. Og den ser vi typisk ved et træ, og gerne et tørt træ, for den larmer meget, og så sidder der banker på det træ. Og det kan høres langt, langt væk, og det er jo for at markere sit territorie. Så det, så det, vi hører typisk nu, det er ikke fødesøgningen, det er simpelthen territorie. Så. Okay, godt. Så sagde du, at vi kunne trække indenfor, vi ville gå indenfor, og så ville du fortælle mere om... Vi rykker ind i Nordals Naturskoles lokale, og jeg er selv meget imponeret af den samling, vi har fået efterhånden igennem mange år. Vi har rigtig, jeg tror, der er 120 forskellige fugle herinde. Og det er udstoppede fugle af danske, alle sammen. Og jamen, de har hver deres lille historie, og nogle af dem kan jeg lige sådan her. Og dem synes jeg er lidt sjove. Men nogle af dem, som er sådan lidt specielle, og dem, nu snakkede vi om spætten før, da vi var nede ved motorikbanen og fuglekasseruten. Og den er her. Den her fantastiske lille fugl, som med den røde nakkeplet indikerer, at det her er en han. Hvis den er helt sort, så er det en hun. Den har rød gump hernede under. Er det også kønsbestemt? Nej, det har begge to, den her signalfarve. Så er den jo bygget til det her liv ved at kravle rundt på stammerne. Det er en standfugl, som er her hele året, og den skal jo have noget at spise. Og det gør den ved, at den sidder og hakker i træerne. Det er sådan, vi kender den. Og for at kunne sidde fast på træerne, så har den jo så sine tær. Og normalt har en fugl tre tær fremad og en bagud. Men den her, den har altså to tær fremad og to tær bagud. Og det vil sige, at den kan holde fast, når den sidder på stammen og skal sidde og hakke i det her. Så har den et næb, som er bygget til at kunne hakke og slå hul på træet, så den kan komme ind og fange de her insekter, der er derinde. Og inden i dens kranie, der har den en meget, meget lang tunge. Den tunge, den er faktisk rullet op, så ligesom sådan et, hvis vi forestiller os sådan et målebånd, så er det rullet op herinde bagved, og så kan den skyde tungen ind i det hul, den har bygget eller hakket, og så tage det insektstykke ud, den nu har fået fat i. Det er lidt specielt. Og det er jo en af de her forårslyde, som vi ser lige nu her. Den har været her hele vinteren, og den er også på foderbrættet, hvis man fodrer med lidt nødder og lidt kerner. Men nu hører vi den ud i skoven, fordi der sidder den og finder den her tørre gren et eller andet sted, og så hakker den løs for at signalere til en hund, at her der er et godt redested lige i nærheden. Og så fortæller den selvfølgelig også de andre spætter, at det her det er et godt territorium, det er mit territorium, du skal ikke komme i nærheden af den. Så det er en af de her fantastiske fuglearter, vi har. Og sådan kan de hver deres lille historie, og det, nu tager vi et par stykker mere. Ja, fordi jeg snakkede med dig om, jeg spurgte dig, om vi havde rovfugl, der trak. Ja. Og der fandt du så musvågen. Der fandt jeg musvågen. Det er jo sådan, så vores trækfugle, alle fugle sådan generelt, der trækker, de trækker jo på grund af, at de mangler mad. Det er egentlig ikke, fordi det er koldt. Fordi de kan som regel godt holde varmen, fordi de ligger, de puster sig op og bruger. Når vi ser en solsort om vinteren, så er den typisk meget større, end den er om sommeren, og det er, fordi den puster en masse luft ind i sine fjer, og luft er faktisk en rigtig god isolator. Altså den er rigtig god til sådan at isolere mod varmen, og det kan man jo se også på sådan, bare sådan en den her trøje, jeg har, den er også fyldt med luft. Så de her trækfugle, de trækker jo, fordi de skal finde noget mad. Og når de trækker til, jamen typisk til Danmark, vi har ikke så meget vinter, så møder vi mange gange nogle af vores musvåger, som har været op nordpå. Og den har en fætter, der hedder en fjeldvåge. Den ligner den næsten identisk. Den er bare som regel lidt mere hvid, lidt mere lys. Men så har den lodne ben. Den her musvåge her, den har jo
altså ben uden fjer på, men fætteren den har fjer på, og så kalder man dem den lodne. De trækker altså også til i vinterhalvåret op fra Sverige, fra Norge, fordi der er simpelthen for koldt, og der er ikke nok føde. Så de kommer herned, og så sidder de på en pæl, eller sidder afsted, måske langs motorvejen, eller ved en markkant, og så sidder de kan finde en mus, eller noget andet, de kan spise. Og det er jo en af de trækfugle, som er en rovfugl. Mm. Ved en rovfugl, i tilfælde af, at der er fødemangel, kan en rovfugl så godt gå hen og blive ådreæder? Ja, det kan de sagtens. De kan godt, når nøden tvinger, så kan de godt finde på at sidde. Og vi ser dem jo nogle gange sådan siddende langs med vejkanten, hvis der er blevet kørt et dyr ned. Så kan man godt se, at der sidder nogen der og spiser af det. Så. Det er så rovfugl, som er trækfugl. Ja, så har vi... Og vi har spætten, som er helårsfugl. Det er en helårsfugl. Og så har du også, hvad jeg tror er en gråspurv, han. Den her? Ja, det er også en helårsfugl. Ja, det er faktisk en skovspurv, for den er ikke grå heroppe. Den er ikke grå? Nej, okay. Så det er en skovspurv. Det er også en af dem, som er her. Så vi har faktisk rigtig mange fugle, som bliver i Danmark. Og det er jo simpelthen, fordi vi har en god temperatur her, vi har masser af mad tilgængeligt. Og når det så bliver koldt, så snakker vi om det der med at fodre, så kan man hjælpe fuglene ved at fodre. Men så skal man så også blive ved et stykke tid, sådan, så man ikke stopper. Nu er det forår, og de skal i gang med at bygge reder. Kan vi hjælpe dem med rederne? Helt naturligt vil de fleste, så kan de klare sig. Mm. Det naturlige vil også være, at nogen klarer vinteren, nogen klarer ikke vinteren. Så foderdelen er ikke afgørende for, om vi har fugle i Danmark. Det skal vi lige huske. Det er sådan, så bestandene de er tilpasset det her varierende bestandstæthed. Og det vil sige, sådan en som gærdesmutten, der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der dør. Op mod 70% af gærdesmutter og af fuglekonger, som er nogle af den mindste fugl, vi har, de dør om vinteren. Men fordi den er så stærk i sin overlevelsesevne, så får den rigtig, rigtig mange æg, altså rigtig mange unger, og det vil sige, at bestanden lynhurtigt kommer på fod igen. Og så er det kun de stærkeste, som overlever. Når jeg kigger på fuglene, og så er det især næbne, jeg tænker på, at der er meget, meget stor forskel. Og jeg har i min barndom, der fik jeg at vide, at næbne specialiserer sig efter den føde, de har. Med musvågen, der kan man se, at den har sådan næsten et klo-lignende næb til at flænse med. Og du viste flagspætten, det er som et bord. Ja. Kan man se på en fugl, hvilken type? Type? Det er jo også en af de her tilpasninger, som er sket igennem tusindvis af år. Og det er jo det, som har gjort, at de har overlevet. Og hvis vi kigger på gærdesmutten og kigger på det der meget tynde, lille, fine næb, så er det et næb, som bruges til små insekter. Det er bladlus, det er edderkopper, det er små bitte insekter, som den render og finder, når den løber rundt på træstammerne, eller den løber rundt mellem bladene, altså mellem nålene på et nåletræ. Så er det netop for at kunne tage ligesom en pincet og tage de her små insekter ud. Hvor vi går over til skovspuren, hvor næbet er meget mere kraftigt, og det er også et næb, der kan knuse noget. Så den kan knuse en kerne, den kan komme til at spise en kerne. Så næbene indikerer sådan lidt, hvad er det for en føde, den går efter. Det var skovens fugle. Det er skovens fugle. Og musvågen, det er måske i virkeligheden, den er over åbne marker og lignende. Men så har du taget en anden fugl med også. Ja. Og den var specielt, fordi... Det, jeg har taget den her, det er jo en hønsefugl, okay. En vandhøns, som vi kan se, den er tilpasset det våde element. Den har nogle tæer med hudlapper på, som gør, at den svømmer rigtig godt, og den kan faktisk også næsten gå på vandet. Det her det er en blishøne. Blishøne, som man kan faktisk ikke se forskel på, om det er en han eller en hund. Men det er en af dem, som de fleste af os kender fra den lille sø, eller fra mosen, eller et eller andet. Og om ikke andet, så har man hørt det her høje blip, der kommer et eller andet sted fra ned fra rørene. Det er en yderst social fugl, når det er vinter. Det er en af dem, som er herhjemme. Den samler sig i store, store flokke. Gerne ved fjorde, gerne ved steder, hvor der er masser af mad. Så samles de i hundredvis. Fordi det er strategien, at hvis man er samlet rigtig, rigtig mange,
så er risikoen for at blive taget af en stor rovfugl, eksempelvis en havørn, den er meget mindre. Så hvis man er mange, så overlever man forhåbentlig. Så sker der et sceneskifte nu her, når det bliver forår, fordi fra at være en meget, meget social fugl, så bliver den meget asocial. Den bliver faktisk yderst aggressiv over for alle andre artsfæller end lige nøjagtigt den hun, som den nu finder sammen med. Blishønen, som har fået sit navn efter den blis, den har her, det er sådan en hudlap, der sidder her på over næbet. Dens hudlap, den begynder at vokse, når det bliver forår. Og den vokser så til faktisk dobbelt størrelse og bliver sådan en helt sådan plade foran hovedet på den. Og det fortæller alle andre, at her er en stor blishøne, og jeg er aggressiv, og jeg ønsker egentlig, at du skal væk fra mit vandområde. Og det fortæller det her. Og hvis ikke det virker, at man signalerer det med sin hvide blis, jamen så løber man efter den og prøver at skræmme den anden art væk. Er det kun hannerne, hvor blisen vokser? Ja, det er hannen, der, hvor den så, vokser. Ja. Så om foråret kan man se forskel på hannerne? Ja, så kan vi se, at den er meget stor på hannen. Så. Dækker den øjnene? Ja. Nej, den dækker ikke øjnene, men den bliver bare sådan helt bred og helt opsvulmet. Så, ja. Og så vores næsten mest kendte fugl. Der er skrevet bøger om den. Ja, og det er måske også den fugl, som man de færreste måske faktisk har set. For det er den, som her, når det bliver maj, midt maj måned, og det begynder at blive dejligt, og det begynder at blive langt græs, og det begynder at blive rigtig forår, så hører vi den her som gøen, hvor den sidder og kukker et eller andet sted ude i et moseområde eller midt i skoven. Det er jo en fantastisk fugl, også ligesom de andre, men den her den har jo meget speciel adfærd, det her med, at den bygger ikke sin egen rede. Den finder typisk det kan være en rørsanger eller andet, finder sådan en rede, hvor den kan se, jamen der er ved at blive lagt nogle æg i den rede, og den holder øje med den rørsangers rede. Og når rørsangeren så er væk fra reden, så flyver den ind og lægger et æg i den samme rede, og så flyver den væk igen. Det æg, det tager rørsangeren til sig, og så ruer den det ud, ligesom den gør med sine andre normale æg, altså egne æg. Forskellen er bare, at der kommer en meget større unge ud, og den unge, den har jo så egenskab med, at den skubber simpelthen de andre ud af reden, og så er det den, der overlever. Inden den begynder, skulle jeg til at sige, at lægge æg over det hele, så ved jeg, at den kommer langvejs fra. Ja, den kommer faktisk rigtig langvejs fra. Den kommer ned, syd for Sahara. Vi har jo Afrika, og så har vi Sahara som det her store bælte af ufrakommelig sandørken, hvor der ikke er meget liv. Syd for den, der lever den inde i junglen. Og der bor den hele vinteren, og så flyver den til Danmark og kommer til Danmark, og der hører vi den jo sidde og kukke et eller andet sted. Og så kommer den, og så lægger den sit æg, og så forsvinder den igen. Den forsvinder igen i august. Den kommer i maj, og den forsvinder allerede i august. Men så er der jo den her lille unge. Den her lille unge, som jo bliver til den her gø, voksne gø, den skal jo også finde vej. Og der ligger der altså dybt, dybt i dens tilpasning, altså dybt, dybt ind i dens DNA, at den kan finde vej ned til den samme jungle, altså samme skov syd for Sahara. Jeg kan ikke helt forstå det inde i mit lille hoved, at det kan lade sig gøre, men det kan det altså. At den her unge, som jo er opvokset af en rørsanger, har ikke fået nogen besked om, hvad vej og hvilken retning den skal flyve. Det ligger bare dybt ind i fuglen, at den ved, at den skal flyve syd for Sahara, så mødes den med andre artsfælder dernede. Fuldstændig fantastisk. Jeg har et par spørgsmål. Det ene, det er, hvem bygger rederne? Er det kønsopdelt? Altså både hvem, der bygger rederne, hvem, der passer på redder og æg og fodrer dem, eller er det fælles arbejde? Ja, det er faktisk forskelligt fra fugl til fugl. Nogle fuglearter, så er det hannen, som bygger reden, og nogle bygger faktisk flere redder. For ligesom at præsentere og sige, se hvor dygtig jeg er. Jeg har fundet det perfekte territorie, og jeg har bygget fire reder. Så kan du vælge, hvilken en du gerne vil have. Så det er nogle gange er det hannen, og nogle gange så er det dem begge to, som bygger. Det er ikke kun aviser og så videre. Der er også næsten murmestre.
Ja, de bruger jo alle materialer, og nogle har sådan en helt særlig adfærd. En af vores også tidlige forsanger, nu her, sangdrosslen, den ligner faktisk lidt en solsort. Og skulle se, om jeg kunne få øje på den herinde lige lynhurtigt. Det har jeg ikke lige her. Men vi har en sangdrossel herinde, det ved jeg. Sangdrosslen, den sidder lige over dig, det er derfor. Jeg mener det her. Det er sjakkerne. Sangdrossel, der. Solsort, det er jo... Der tænkte jeg sort fugl. Ja, der var den. Det her, det er sangdrosslen. Det er en af de her sanger, som vi hører lige nu her i det tidlige forår. Vi hører solsorten sidde og synge nu her, men før den, der er den her faktisk begyndt. Sangdrosslen er en fantastisk sanger. Den har 100 forskellige sangmelodier, den kan synge med. Og den har så en lidt sjov adfærd, når den bygger rede. Fordi det er både hannen og hunden, der bygger rede. Den spiser snegle. Og den spiser de her faste snegle med sneglehus på. Og den laver sådan en lille værksted et eller andet sted, hvor den sidder og banker med en sten for at slå hul på den her hårde skal. Så bruger den skallerne, når den har spist den, til at fodre sin rede med. Så det bliver nærmest sådan en hel skål, ligesom den er muret, hvor den så lægger æggene i. Så derfor er meget forskelligt, hvordan de nu bygger deres rede, og hvad de nu gør for at beskytte æggene. Men det er sjovt at følge med i. Det er sjovt at følge med i det liv, der er. Men det vil så sige, at hvis man ved nok om det, så kan man faktisk se, hvilken fugl, der har bygget hvilken rede. Ja, så kan man. Ja, og det kan man se på, både på redestrukturen, og så også, hvor den er henad. Mm. Den her lille gærdesmutte, så synes man jo ikke umiddelbart skal have en stor rede, men den er faktisk på størrelse med en håndbold. Og er fyldt med mos, og er fyldt, det ligner sådan en rund kugle, der hænger i et træ. Det er jo en af den der lille præstation, som han, gærdesmutten, gør. Den bygger en flot, flot stor rede til hunden, for at håbe på, at hun vil bo i den. Nu siger du det selv, fordi når jeg tænker en rede, så tænker jeg ligesom en skål. Mm. Men nogen har former som en bold, nogen har former som en kugle, altså sådan med et hul ind i. De er meget forskellige alle sammen. Men gør det så med den kugleform? Betyder det så, at der behøver ikke nødvendigvis være nogen, hannen eller hunden, behøver ikke at være der? De kan begge to tage ud på, når der er kommet unger. Ja. De kan begge to forlade den. Fordi typisk så er det, nogen har jo også strategien om at sige, at de begge to ruer, det er både hannen og hunden, der skiftes, og så tager de ud og fanger føde. Og nogle gange så er det der, hvor hunden den bare lægger der, og så er det hannen, der kommer og fodrer både hende og ungerne. Det er sådan lidt forskelligt. Men sådan en rund en, der må æggene jo for det første være mere lune i det. Mm. Den bliver ikke afkølet så rundt. Så er de mere beskyttet, Så der kan begge? Så kan de tage ud. Ja. Jeg kan ikke lige huske, hvem der gør hvad. Er der også nogen, hvor det er, at det er hannerne, der har ansvaret for det? Og jeg ved godt, de ikke er her, men jeg har set om pingvinerne. Ja. Og der har jeg jo set, at kongepingvinen, der er det hannen, og de står i store... Kæmpe flokke, og kæmpe så står flokke, det med ægget på sine fødder. Og så hunderne, de forlader dem bare. Ja. Men her vil vi opleve, at det er begge, nogle har begge parter, som ruer. Som indgår lige i opdragelsen. Og det samme også med at finde mad efterfølgende. Ja. Godt. Hvad er den mest usædvanlige fugl, du synes, vi har? Altså, vi har jo nogle fantastiske fugle i Danmark. Og det, der er for mig som naturvejleder enormt spændende, synes jeg, det er jo at gå i dybden med den enkelte fugl, for så finder man de her sådan særegne. Altså det der helt særligt for blishønens, sangdrosslens murer arbejde og gærdesmuttens håndbold som rede. Og det er noget af det, som fascinerer mig ved at kigge på fugle. Og når jeg kan sidde og kigge rundt og se de her mange, mange forskellige, at de kan sådan nogle ting. Og det her, det er jo en lille mosehornugle, den her, der er her. Og man kan se, at den har sådan to stridfjer her. Jeg kan godt lide uglerne, fordi at...
den har de her helt særlige vingestrukturer. Den er stort set lydløs, når den flyver. Vi kender det, når vi, hvis vi står ved vandet og kan høre, at der kommer en svane, så kan man typisk høre det sådan, og det er lyden fra vinden, der bliver presset af vingerne. Og det er simpelthen, fordi vingerne er så store, og de er helt skarpe i kanterne, hvor uglen har lavet en struktur, at dens vinger er sådan helt fluffy, og har en vingestruktur, hvor de sådan er sådan helt, jamen, hakket hele vejen rundt. De er sådan nærmest dunede. De er nærmest dunede, ja. Og det gør, at når den så flyver, så flyver den fuldstændig lydløst igennem luften. Luften bliver ikke skåret, men den bliver brudt lige så fint, sådan, så luften ikke giver lyde. Og det er jo den tilpasning, der gør, at den kan fange en mus. Det synes jeg er fuldstændig fantastisk, at den kan, at den har udviklet de her vinger. Uglen er jo eminent til at gemme sig i dagtimerne, hvor den typisk sidder fuldstændig stille op ved en gren ved et stort gammelt træ. Og så når det bliver aften, jamen, så bliver den aktiv, og så hører vi den typisk, den sidder og tuder et eller andet. Men jeg kan også se, øjnene sidder anderledes på den. Ja. De sidder begge to. De har syn, som vi har. De har syn, som vi har. De har det her rovdyrs syn, hvor den har mulighed for at afstandsbedømme med øjnene. Typisk er et byttedyr, har øjnene på siden af hovedet for at holde øje med så stor en vinkel rundt om fuglen som muligt for at undgå at blive spist. Hvor den her, den er tilpasset til at skulle finde det bytte, den nu skal fange. Og det er jo meget vigtigt, at den rammer nøjagtigt første gang, så er byttedyret væk. Og det er øjnene, der hjælper. Øjnene, der sidder som vores, jamen, kan afstandsbedømme, når man har to vinkler. Og det vil sige, at den kan afstandsbedømme, om der er 20 meter eller der er 22 meter hen til det bytte, den nu skal fange. Og det er da også en fed ting. Jeg kan huske, da jeg var barn, så troede jeg faktisk, at de to fjer, som du pointerede, jeg troede, det var ørerne. Ja. Ørerne sidder dybt inde i kraniet, og ørerne sidder faktisk forskudt. Det vil sige, at vores ører, hvis vi bygger nogenlunde symmetrisk, så sidder de sådan lige på samme sted på kraniet, hvor ørerne for en ugle sidder skævt. Det kan vi ikke se, fordi den er fyldt med fjer, men de sidder faktisk skævt. Og det er igen, ligesom øjnene skal kunne fokusere og være helt sikker, så når den får lyden fra en vinkel på den ene side af hovedet og en anden vinkel på den anden side af hovedet, så kan den lytte sig frem til, hvor er det, jeg skal kigge. For den finder jo sit bytte om natten. Og det er jo også fuldstændig genialt. Den sidste her, som jeg godt kunne tænke mig at sige, jamen det er faktisk en af mine yndlingsfugle, det er tårnfalken. Tårnfalken, som er den her fantastiske lille rovfugl, som vi typisk ser hænge højt, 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 højt på himlen og stå fuldstændig stille som en helikopter. Og så kigger den ned på jorden, og så pludselig folder den vingen os lidt sammen, og så styrtdykker den ned, og så har den en mus. Og jeg tænker, hvordan søren kan den det? Hvordan kan den fra 30 meters højde stå deroppe fuldstændig stille og se, at der er en mus? Og det er jo noget af det, som den syn, den har fuldstændig fantastisk syn, men den kan faktisk også se ultraviolette lys, at det vil sige, at den kan se musetis. Så når musen den går rundt, og en mus den har typisk den egenskab, at når den går rundt nede på skovbunden eller nede i det høje græs, så laver den sådan en lille tisplet hele tiden. Det er ligesom Hans og Grete gik med brødstykkerne for ligesom at kunne finde hjem igen. Så gør musen det bare ved at gå og tisse, når den går ud i skoven. Så kan den finde tilbage igen. Det får den øje på, når den hænger derop, og så kan den se, hvor gammelt er det der tis. Er det nyt eller gammelt? Og så kan den følge det spor, og så kan den finde musen på den konto. Og det er, jamen, det er da genialt. Der bliver vi, som mennesker er vi geniale, men på, når vi sammenligner os med dyrene, hvordan de har tilpasset sig for at overleve, så bliver vi hurtigt sådan lidt mere simpelt bygget. Velkommen til Naturen kalder. I dag er vi ude ved Nørreskov i Nørreskoven, og der skal vi snakke med Naturcenterleder Andreas Hermann. Og vi skal snakke om fugle. Vi skal snakke om fugle? Ja. Vi skal snakke om fugle, ja. Og du har placeret os godt. Jamen, jeg har placeret os her ved den nye motorikbane, som man kan se her.
Det er den nye sådan aktivitetsbane, som blev lavet her i Nørreskoven, lige ved Nordals Naturskole. Det er en bane, som jo fordrer til, at man kan komme ud og røre sig og bevæge sig. Og det er en af delene, som er her. Og så den mest sådan naturmæssigt spændende del, det er den her med fuglekasserute. For vi har nemlig lavet sådan en fuglekasserute rundt i forbindelse med motorikbanen. Og den er fyldt med fuglekasser. Og jeg har en af dem med her. Den her, den er lavet af Lukas, Karen og Amanda. Og det er et projekt, vi har haft med skoleelever, hvor de har bygget fuglekasser med genbrugstræ. Vi vil gerne vise, at træ ikke nødvendigvis er et affaldsprodukt i det øjeblik, man har smidt det ud. Så vi har været rundt og hentet tre stumper, stykker hos lokale tømmerfirmaer og også hos genbrugspladsen har vi fået lov til at købe noget der også. Og der har de bygget fuglekasser. Og dem tager jeg med. Den har jeg taget med her, fordi der er en masse fuglekasser rundt på fugleruten til nogle af de fugle, som vi kan se på vores plakat. Vi har, som du nævnte for mig på et tidspunkt, vi har sådan forskellige slags fugle her. Vi har jo trækfugle, vi har standfugle, sådan i to hovedtræk. Men nogle af fuglene, selvom de kan både være trækfugle og standfugle, de bruger et hul, altså af hulrune. Og det er nogle af dem, der er her. Og der kan man faktisk, når man selv bygger kasser, selv styre lidt, hvem der nu kommer til at bo i den kasse. Fordi der er forskel på, hvad det var for en slags kasse, de godt kunne tænke sig. Men der er også forskel på, hvad for et hul, de nu skal bruge. Og det synes vi er lidt sjovt. Og nu har vi jo lavet en masse forskellige kasser. Kasser med alle mulige forskellige former og størrelser og huller. Og nu skal vi jo prøve at se, hvordan det kommer til at slå ud, om det passer. Passer teorien ved, at blommerejsen den skal have 28 mm stort hul, og passer det med, at musvitten skal have 30? Er det så lille en forskel, der faktisk er afgørende? Det er sådan en lille forskel. Ja, det er det faktisk. Blommerejsen er en af de mindste, vi har. Jeg tror faktisk, jeg har sådan en kurv med forskellige med udstoppede fugle. Og der har jeg lige netop blommerejsen. Ja, musvitten er lidt større. Lidt større. Og når den er lidt større, så kan den ikke komme ind i det hul, som er 28 mm, som blommerejsen gerne vil have. Og så på den måde kan man styre lidt, hvad for en kasse der er til hvem. Og det her er jo to af vores sådan mest almindelige fugle, som vi kender. Vi kender dem både om vinteren med foderbrættet, men vi kender den også sådan her, når det nu er blevet forår, som det er nu her. Den her, den lyder lidt ligesom, man pumper en cykel. Den kommer med sådan en sjov pivlyd. Pip, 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 når den sidder lige nu her og synger. Det er, som sagt, mange af de her, som vi prøver at lokke til med nogle af de her kasser. Men de fugle, der er på det her, er det alle sammen fugle, som er standfugle? Nu skal jeg lige kigge en gang. Ikke stær. Ikke stær. Stæren er en af dem, som flyver ned sydpå. Hvis det er koldt nok i Danmark, så flyver den sydpå, og så kommer den hertil. Og det er en af dem, som skal have et stort hul. Den skal faktisk have 5 cm, 50 mm hul, og selvfølgelig også en større kasse. Så er der også forskel på, om fuglene kan lide at bo enkeltvis. Altså om de har deres egen lille sådan kasse fjern fra andre, eller de godt kan finde på at bo i kolonier. Sådan en som skovspuren og gråspuren, det er nogle af dem, som godt kan lide de her små rækkehuse. Så der kan man faktisk godt putte flere kasser sammen, og så lave sådan, så der er flere hulsystemer til dem. Man skal sørge for, at kassen ikke sidder direkte i en sol. Altså sådan, så kassen ikke sidder og bliver rigtig, rigtig varm, fordi det vil ungerne ikke kunne tåle. Så vil den blive alt for, altså blive en helt sauna. Så hvis man kan sætte den det under et udhæng af ved huset, eller sådan lige sådan rundt på den anden side af træet, så er det rigtig fint at sætte den der. Der er mange, der lægger sætter mad ud til fuglene, hvad enten det er de der fedtboller, eller om det er foderbræt. Hvornår skal man stoppe med det, eller hvornår skal man starte? Man skal jo i princippet blive ved med at fodre, fordi man vælger jo at hjælpe fuglene ved at fodre, og det er en hyggelig aktivitet. Jeg nyder det at sidde og kigge ud i min have og kan se, at nu har jeg en kernebider måske, eller der sidder en solsort, eller der sidder forskellige fugle. Men fuglene vender sig jo også til, at den der føde er tilgængelig. Så i princippet er det en god ting at fodre hele tiden. Så vil man opleve, at nu her, når foråret rigtig kommer i gang, så går de mindre og mindre til det foder.
og så kan man drosle det ned også på den konto. Skal man så også, fordi om vinteren, jeg kan huske Søren Ryge fortalte, at der var det vigtigt med masser af fedt. Men hvis man fortsætter med at fodre, vi siger året rundt, kan man så drosle ned på fedtmængden? Ja, altså de bruger det fedt der som energi til at opfostre unger. Så på den måde så er det godt at fodre med, men du kan også godt drosle ned på det. Også for at der ikke kommer til at lægge for meget foder på dit foderbræt, fordi så vil du også få nogle måske uønskede arter ind. Det kunne være rotten, som jo godt kan lide at der også bliver fodret. Vinteren er jo noget af det barskeste, det hårdeste. Selvom standfuglene, de bliver jo hjemme, men de har jo, sådan en som gærdesmutten, er jo i gang alle dens vågne timer for at finde den føde, den skal bruge. Men den vælger jo, den har valgt at blive i Danmark, fordi risikoen for at flyve sydpå, den er større, altså den risiko for at dø er større, end hvis den bliver her. Så derfor er den strategi netop at blive her i vores område. De fugle, der nu er på den der, sådan, er det helt almindeligt i Danmark også, eller? Ja, det er helt almindelige fugle. Syddanmark at se dem. Ja, det er fugle, som vi vil kunne opleve, jamen, hvis vi bor tæt på skoven, eller hvis vi bor i en vilde have med lidt gamle træer, så er det nogle af de fugle, som vi vil kunne opleve. Og mange af dem, jamen, dem oplever vi faktisk også sådan om vinteren synge. Nogle af dem, som synger, det er rødhalsen og gærdesmutten, som også synger om vinteren, altså kommer med deres sådan territorier, triller, og det er jo en sjov ting. Og grunden til, at jeg spørger, det er, fordi at på øverst så er vipshjerten, det er for mig, det er den, synes jeg altid, man ser ved vandet. Og så ordet sumpmejse, altså det, hvis man skal gå efter navnet, så burde der jo være, så var det måske mere mose, jeg tænkte på. Det var ikke skov. De er tilknyttet altså forskellige biotoper. Og sådan en som vipstjerten er også en af dem, der trækker hertil og kommer hertil. Så den er jo også en af dem, som vi oplever sådan i forskellige... Jamen, det er forskelligt, hvor vi ser dem hen af. Det er ikke alle, der skal forvente at få dem her, hvis de sætter kasser op derhjemme. Men de skal nok forvente at se nogle af dem. Så. Og noget af det, som er... har været meget aktiv allerede nu. Det er spætten. Ja. Jeg synes, man hører den hver eneste gang, man går i skoven. Nu har der så måske været for mange børn her, men jeg synes hver eneste gang. Har vi kun én spætte? Nej, vi har forskellige spætter. Men lige kan man nu... høre forskel på dem? Ja, det kan du, men ikke på dens tromme. Okay. Men det kan du på dens lyde. Men lige nu er det jo forår, og spætten den prøver nu at markere sit territorie. Så den er ud, og det er den store flagspætte, vi typisk ser, og det er den, som er sort og hvid, og så har hannen en rød nakkeplet, og så har den en rød gump. Og den ser vi typisk ved et træ, og gerne et tørt træ, for den larmer meget, og så sidder der banker på det træ. Og det kan høres langt, langt væk, og det er for at markere sit territorie. Så det, vi hører typisk nu, det er ikke fødesøgningen, det er simpelthen territorie. Så sagde du, at vi kunne trække indenfor, vi ville gå indenfor, og så ville du fortælle mere om... Vi rykkede ind i Nordals Naturskoles lokale, og jeg er selv meget imponeret af den samling, vi har fået efterhånden igennem mange år. Vi har rigtig, jeg tror, der er 120 forskellige fugle herinde, og det er udstoppede fugle af danske alle sammen, og de har hver deres lille historie, og dem nogle af dem kan jeg lige sådan her, og dem synes jeg er lidt sjove. Men nogle af dem, som er sådan lidt specielle, og dem, nu snakkede vi om spætten før, da vi var nede ved motorikbanen og fuglekasseruten, og den er her, den her fantastiske lille fugl, som med den røde nakkeplet indikerer, at det her er en han. Hvis den er helt sort, så er det en hun. Den har rød gump hernede under. Er det også kønsbestemt? Nej, det har begge to, den her signalfarve. Så er den jo bygget til det her liv ved at kravle rundt på stammerne. Det er en standfugl, som er her hele året, og den skal jo have noget at spise. Og det gør den ved, at den sidder og hakker i træerne. Det er sådan, vi kender den. Og for at kunne sidde fast på træerne, så har den jo så sine tær. Og normalt har en fugl tre tær fremad og en bagud. Men den her, den har altså to tær fremad og to tær bagud. Og det vil sige, at den kan holde fast, når den sidder på stammen og skal sidde og hakke i det her.
så har den et næb, som er bygget til at kunne hakke og slå hul på træet, så den kan komme ind og fange de her insekter, der er derinde. Og inden i dens kranie, der har den en meget, meget lang tunge. Den tunge, den er faktisk rullet op, så ligesom sådan et, hvis man forestiller sig sådan et målebånd, så er det rullet op herinde bagved, og så kan den skyde tungen ind i det hul, den har bygget eller hakket, og så tage det insektstykke ud, den nu har fået fat i. Det er lidt specielt. Og det er jo en af de her forårslyde, som vi ser lige nu her. Den har været her hele vinteren, og den er også på foderbrættet, hvis man fodrer med lidt nødder og lidt kerner. Men nu hører vi den ud i skoven, fordi der sidder den og finder den her tørre gren et eller andet sted, og så hakker den løs for at signalere til en hund, at her der er et godt redested lige i nærheden. Og så fortæller den selvfølgelig også de andre spætter, at det her det er et godt territorie, det er mit territorie, du skal ikke komme i nærheden af den. Så det er en af de her fantastiske fuglearter, vi har. Og sådan kan de være deres lille historie, og det, nu tager vi et par stykker mere. Ja, fordi jeg snakkede med dig om, jeg spurgte dig, om vi havde rovfugl, der trak. Ja. Og der fandt du så musvågen. Der fandt jeg musvågen. Det er jo sådan, så vores trækfugle, alle fugle sådan generelt, der trækker, de trækker jo på grund af, at de mangler mad. Det er egentlig ikke, fordi det er koldt, fordi de kan som regel godt holde varmen, fordi de puster sig op og bruger. Når vi ser en solsort om vinteren, så er den typisk meget større, end den er om sommeren, og det er, fordi den puster en masse luft ind i sine fjer, og luft er faktisk en rigtig god isolator, altså den er rigtig god til sådan at isolere mod varme, og det kan man jo se også på sådan, bare sådan en den her trøje, jeg har, den er også fyldt med luft. Så de her trækfugle, de trækker jo, fordi de skal finde noget mad, og når de trækker til, jamen typisk til Danmark, vi har ikke så meget vinter, så møder vi mange gange nogle af vores musvåger, som har været op nordpå, og den har en fætter, der hedder en fjeldvåge. Den ligner den næsten identisk, den er bare som regel lidt mere hvid, lidt mere lys, men så har den lodne ben. Den her musvåge her, den har jo altså ben uden fjer på, men fætteren den har fjer på, og så kalder man dem den lodne. De trækker altså også til i vinterhalvåret op fra Sverige, fra Norge, fordi der er simpelthen for koldt, og der er ikke nok føde. Så de kommer herned, og så sidder de på en pæl, eller sidder afsted, måske langs motorvejen, eller ved en markkant, og så sidder de kan finde mus, eller noget andet, de kan spise. Og det er jo en af de trækfugle, som er en rovfugl. Mm. Ved en rovfugl i tilfælde af, at der er fødemangel, kan en rovfugl så godt gå hen og blive ådreæder? Ja, det kan de sagtens. De kan godt, når nøden tvinger, så kan de godt finde på at sidde. Og vi ser dem jo nogle gange sådan sidde langs med vejkanten, hvis der er blevet kørt et dyr ned. Så kan man godt se, at der sidder nogen der og spiser af det. Så har vi, spætten, som er helårsfugl. Det er en helårsfugl. Og så har du også, hvad jeg tror er en gråspurv, han. Den her. Ja. Ja. Det er også en helårsfugl. Ja, det er faktisk en skovspurv, for den er ikke grå heroppe. Den er ikke grå. Nej, okay. Så det er en skovspurv. Det er også en af dem, som er her. Så vi har faktisk rigtig mange fugle, som bliver i Danmark. Og det er jo simpelthen, fordi vi har en god temperatur her, vi har masser af mad tilgængeligt. Og når det så bliver koldt, så snakker vi om det der med at fodre, så kan man hjælpe fuglene ved at fodre. Ja. Men så skal man så også blive ved et stykke tid, sådan, så man ikke stopper. Nu er det forår, og de skal i gang med at bygge reder. Kan vi hjælpe dem med rederne? Helt naturligt vil de fleste, så kan de klare sig. Mm. Det naturlige vil også være, at nogen klarer vinteren, nogen klarer ikke vinteren. Så foderdelen er ikke afgørende for, om vi har fugle i Danmark. Det skal vi lige huske. Det er sådan, så bestandene de er tilpasset det her varierende bestandstæthed. Og det vil sige sådan en som gærdesmutten. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der dør. Op mod 70% af gærdesmuttere og af fuglekonger, som er nogle af den mindste fugl, vi har, de dør om vinteren. Men fordi den er så stærk i sin overlevelsesevne, så får den rigtig, rigtig mange æg, altså rigtig mange unger, og det vil sige, at bestanden lynhurtigt kommer på fod igen. Og så er det kun de stærkeste, som overlever. Når jeg kigger på fuglene, og så er det især næbne, jeg tænker på, at der er meget, meget stor forskel, og jeg har i min barndom der fik jeg at vide, at næbne specialiserer sig efter den føde, de har. Og der
Med musvågen, der kan man se, at den har sådan næsten et klo-lignende næb til at flænse med. Og du viste flagspætten, det er som et bord. Ja. Kan man se på en fugl, hvilken type? Det er jo også en af de her tilpasninger, som er sket igennem tusindvis af år. Og det er jo det, som har gjort, at de har overlevet. Og hvis vi kigger på gærdesmutten, og kigger på det der meget tynde, lille, fine næb, så er det et næb, som bruges til små insekter. Det er bladlus, det er edderkopper, det er små bitte insekter, som den render og finder, når den løber rundt på træstammerne, eller den løber rundt mellem bladene, altså mellem nålene på et nåletræ. Så er det jo netop for at kunne tage ligesom en pincet og tage de her små insekter ud. Hvor vi går over til skovspuren, hvor næbet er meget mere kraftigt, og det er også et næb, der kan knuse noget. Så den kan knuse en kerne, den kan komme til at spise en kerne. Så næbene indikerer sådan lidt, hvad er det for en føde, den går efter. Det var skovens fugle. Og musvågen, det er måske i virkeligheden, den er over åbne marker og lignende. Men så har du taget en anden fugl med også. Ja. Og den var specielt, fordi... Jeg har taget den her, det er jo egentlig en hønsefugl, okay. En vandhøns, som vi kan se, jamen den er tilpasset det våde element. Den har nogle tæer med hudlapper på, som gør, at den svømmer rigtig godt, og den kan faktisk også næsten gå på vandet. Det her, det er en blishøne. Blishøne, som man kan faktisk ikke se forskel på, om det er en han eller en hund. Men det er en af dem, som de fleste af os kender fra den lille sø, eller fra mosen, eller et eller andet. Og om ikke andet, så har man hørt det her høje blip, der kommer et eller andet sted fra rørene. Det er en yderst social fugl, når det er vinter. Det er en af dem, som er herhjemme. Den samler sig i store, store flokke. Gerne ved fjorde, gerne ved steder, hvor der er masser af mad. Så samles de i hundredvis. Fordi det er strategien, at hvis man er samlet rigtig, rigtig mange, så er risikoen for at blive taget af en stor rovfugl, eksempelvis en havørn, den er meget mindre. Så hvis man er mange, så overlever man forhåbentlig. Så sker der et sceneskifte nu her, når det bliver forår, fordi fra at være en meget, meget social fugl, så bliver den meget asocial. Den bliver faktisk yderst aggressiv over for alle andre artsfæller end lige nøjagtigt den hun, som den nu finder sammen med. Blishønen, som har fået sit navn efter den blis, den har her, det er sådan en hudlap, der sidder her på over næbet. Dens hudlap, den begynder at vokse, når det bliver forår. Og den vokser sig til faktisk dobbelt størrelse og bliver sådan en helt sådan plade foran hovedet på den. Og det fortæller alle andre, at her er en stor blishøne, og jeg er aggressiv, og jeg ønsker egentlig, at du skal væk fra mit vandområde. Og det fortæller det her. Og hvis ikke det virker, at man signalerer det med sin hvide blis, jamen så løber man efter den og prøver at skræmme den anden art væk. Er det kun hannerne, hvor blisen vokser? Ja, det er hannen, der, hvor den så, vokser. Ja. Så om foråret kan man se forskel på hannerne? Ja, så kan vi se, at den er meget stor på hannen. Så. Dækker den øjnene? Ja. Nej, den dækker ikke øjnene, men den bliver bare sådan helt bred og helt opsvulmet. Så. Og så vores næsten mest kendte fugl, der har skrevet bøger om den. Ja, og det er måske også den fugl, som man de færreste måske faktisk har set. For det er den, som her, når det bliver maj, midt maj måned, og det begynder at blive dejligt, og det begynder at blive langt græs, og det begynder at blive rigtig forår, så hører vi den her som gøen, hvor den sidder og kukker et eller andet sted ude i et moseområde eller midt i skoven. Det er jo en fantastisk fugl, også ligesom de andre, men den her, den har jo meget speciel adfærd, det her med, at den bygger ikke sin egen rede. Den finder typisk det kan være en rørsanger eller andet, finder sådan en rede, hvor den kan se, jamen der er ved at blive lagt nogle æg i den rede, og den holder øje med den rørsangers rede, og når rørsangeren så er væk fra reden, så flyver den ind og lægger et æg i den samme rede, og så flyver den væk igen. Det æg, det tager rørsangeren til sig, og så ruer den det ud, ligesom den gør med sine andre normale æg, altså egne æg. Forskellen er bare, at der kommer en meget større unge ud, og den unge, den
har jo så en egenskab med, at den skubber simpelthen de andre ud af reden, og så er det den, der overlever. Hvad er den mest usædvanlige fugl, du synes, vi har? Altså, vi har jo nogle fantastiske fugle i Danmark. Og det, der er for mig som naturvejleder enormt spændende, synes jeg, det er jo at gå i dybden med den enkelte fugl, for så finder man de her sådan særegne, altså det der helt særligt for, jamen, blishønens, blis, sangdrosselens murerarbejde, og jamen, gærdesmuttens håndbold som red. Og det er noget af det, som fascinerer mig ved at kigge på fugle. Og det er, og når jeg kan sidde og kigge rundt og se de her mange, mange forskellige, at de kan sådan nogle ting. Og det her, det er jo en lille mosehornugle, den her, der er her. Og man kan se, at den har sådan to stridtfjer her. Jeg kan godt lide uglerne, fordi at den har de her helt særlige vingestrukturer. Den er stort set lydløs, når den flyver. Vi kender det, når hvis vi står ved vandet og kan høre, at der kommer en svane, så kan man typisk høre det sådan, og det er lyden fra vinden, der bliver presset af vingerne. Og det er simpelthen, fordi vingerne er så store, og de er helt skarpe i kanterne, hvor uglen har lavet en struktur, at dens vinger er sådan helt fluffy, og har en vingestruktur, hvor de sådan er sådan helt, jamen, hakket hele vejen rundt. De er sådan nærmest dunede. De er nærmest dunede, ja. Og det gør, at når den så flyver, så flyver den fuldstændig lydløst igennem luften. Luften bliver ikke skåret, men den bliver brudt lige så fint, sådan, så luften ikke giver lyde. Og det er jo den tilpasning, der gør, at den kan fange en mus. Jeg synes, det er fuldstændig fantastisk, at den kan, at den har udviklet de her vinger. Uglen er jo eminent til at gemme sig i dagtimerne, hvor den typisk sidder fuldstændig stille op ved en gren ved et stort gammelt træ. Og så når det bliver aften, jamen, så bliver den aktiv, og så hører vi den typisk, eller den sidder og tuder et eller andet. Men jeg kan også se, øjnene sidder anderledes på den. Ja. De sidder begge to. De har syn, som vi har. De har syn, som vi har. De har det her rovdyrssyn, hvor den har mulighed for at afstandsbedømme med øjnene. Typisk er et byttedyr har øjnene på siden af hovedet for at holde øje med så stor en vinkel rundt om fuglen som muligt for at undgå at blive spist. Hvor den her er tilpasset til at skulle finde det bytte, den nu skal fange. Og det er jo meget vigtigt, at den rammer nøjagtigt første gang, så er byttedyret væk. Og det er øjnene, der hjælper. Øjnene, der sidder som vores, jamen, kan afstandsbedømme, når man har to vinkler. Og det vil sige, at den kan afstandsbedømme, om der er 20 meter eller 22 meter hen til det bytte, den nu skal fange. Og det er da også en fed ting. Jeg kan huske, da jeg var barn, så troede jeg faktisk, at de to fjer, som du pointerede, jeg troede, det var ørerne. Ja. Ørerne sidder dybt ind i kraniet, og ørerne sidder faktisk forskudt. Det vil sige, vores ører, hvis vi bygger nogenlunde symmetrisk, så sidder de sådan lige på samme sted på kraniet, hvor ørerne for en ugle sidder skævt. Det kan vi ikke se, fordi den er fyldt med fjer, men de sidder faktisk skævt. Og det er igen, ligesom øjnene skal kunne fokusere og være helt sikre, så når den får lyden fra en vinkel på den ene side af hovedet og en anden vinkel på den anden side af hovedet, så kan den lytte sig frem til, hvor er det, jeg skal kigge. For den finder jo sit bytte om natten. Og det er jo også fuldstændig genialt. Den sidste her, som jeg godt kunne tænke mig at sige, jamen det er faktisk en af mine yndlingsfugle, det er tårnfalken. Tårnfalken, som er den her fantastiske lille rovfugl, som vi typisk ser hænge højt, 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 højt på himlen og stå fuldstændig stille som en helikopter. Og så kigger den ned på jorden, og så pludselig folder den vingen lidt sammen, og så styrtdykker den ned, og så har den en mus. Og jeg tænker, hvordan søren kan den det? Hvordan kan den fra 30 meters højde stå deroppe fuldstændig stille og se, at der er en mus? Og det er jo noget af det, som den syn, den har et fuldstændig fantastisk syn, men den kan faktisk også se ultraviolette lys, at det vil sige, at den kan se musetis. Så når musen den går rundt, og en mus den har typisk den egenskab, at når den går rundt nede på skovbunden eller nede i det høje græs, så laver den sådan en lille tisplet hele tiden. Det er ligesom Hans og Grete gik med jamen, brødstykkerne for ligesom at kunne finde hjem igen, så gør musen det bare ved at gå og tis, når den går ud i skoven. Så kan den finde tilbage igen. Det får den øje på, når den hænger derop, og så kan den se, hvor gammelt er det der tis? Er det nyt eller gammelt? Og så kan den følge det spor, og så kan den finde musen på den konto. Og det er, jamen, det er da genialt. Der bliver vi
som mennesker er vi geniale, men når vi sammenligner os med dyrene, hvordan de har tilpasset sig for at overleve, så bliver vi hurtigt sådan lidt mere simpelt bygget.